Yep. Det er noget, fordi jeg er mod for det her med kamera og så lyd. Det er noget, politikere de rigtig hader. Vi kunne endda skulle holde op med det, vi kommer til at sige her. Men tusind tak for indbydelsen til at komme herud. Det er jeg rigtig glad for. Hans Lars, han skrev til mig og spurgte, om jeg ville komme herud og indvide det her. Samtidig skrev han så, at der var gratis mad. Og hvis der er noget, også politikere kan lide, så er det gratis mad. Så jeg sagde selvfølgelig ja med det samme jo. Nej, ved du hvad? Det er selvfølgelig derfor. Det med at komme herud i det mindre samfund rundt omkring, det er rigtig dejligt. I går der var jeg en tur i Velling, og i dag er jeg en tur i Ådum, og i morgen der er jeg i Højmark. Og det er simpelthen så dejligt at komme herud og mærke det puls, der er herude. Herude der sker der noget, det kan man tydeligt mærke ind omkring jeres købmand herinde også. Altså der er virkelig gang i en. Og den plads her, det lader bare lige sige, nu går I jo selvfølgelig og ser på det her til daglig. Men, og det er lige hvad der er, jeg kommer forbi herude. Men ved I hvad, det er simpelthen flot herude, det område vi står i her omkring, det er rigtig, rigtig flot. Det skal I være klar over. Sæt stor pris på det. Men ellers så, som sagt, så er jeg glad for at komme ud. Og Hans Lauritz siger så også, at borgmesteren var ude sidste år sammen med Kent Mikkelsen. Ja, I er gået en trend ned. I må nøjes med en formand for et udvalg nu, men jeg håber på, at det går. Jep. Lidt har jeg jo skrevet ned her. Jep. Ved I hvad? Omkring 8 om, lige for at lige runde det. Altså, det er jo det med, at der er puls. Og det beviser I i dag i den grad, at der er herude i det her område. Ikke kun omkring det her med kultur, men omkring mange andre ting. Jeg ved jo, at I her var nogle af de første, der gik i gang med at lære dansk café herude, som I har haft stor succes med. Har haft stor succes med at integrere mange af de, der er kommet her til byen. Og I kæmper jo en kamp uden lige for at holde det hele i gang. Og det er simpelthen så prisværdigt, og det er fantastisk. Og nu skal det her jo komme til at lyde som en eller anden valgtale op til en eller anden kommunalvalg. Men det er jo klart, at det, der rører sig i medierne i øjeblikket, kan jeg jo se, det er jo, at der er nogen, der mener, at vi skal ind og kigge på skolestrukturen. Og det ærger mig da i den grad, at man kan se, at Socialdemokratiet de foreslår, at der skal være besparelser på 12 millioner i vores skolestruktur. Og det irriterer mig voldsomt, og det irriterer Venstre. Det er i orden, at vi er ind og kigge på skolestrukturen. Det er vi jo hele tiden. Men at der lige pludselig kommer beløber på, det er simpelthen en skæv retning at tage. Men ellers, så er det jo fantastisk at stå her i dag og kigge på de her skulpturer, vi skal have indviet. I har to træskulpturer herovre, og Hans Lauritz var lidt inde omkring, at ølgået, de er rigtig gode. Jamen hvorfor? Ja, der er et stykke vej inden I kommer dertil. Men mange steder, der har man succes med at lave nogle natur, eller hvad hedder det, kulturstier. Og det kunne man jo også eventuelt tage op her i Ådum, så man kunne lave det. Der hvor jeg kommer fra i Lem, der er vi rigtig meget kendt for metal, hvor vi har rigtig mange skulpturer af nogle af de gamle, hvad hedder det, metalfolk, der var dernede i sin tid. Og der arbejder man på at lave det, der hedder en kultursti, hvor man så er en fortælling omkring den enkelte skulptur, man kommer frem til. Men ellers, så kunst og skulptur, det begynder at fylde mere og mere her i Ringkøbing-Skjern Kommune. Og det er jo simpelthen fantastisk. Vi har sidste weekend, der var der kunsten inviteret indenfor rundt omkring, hvor mange af vores kunstnere, de udstillede det, de ligesom har lavet i løbet af den sidste stykke tid. Men for at vende tilbage til det her, så står vi jo her og skal til at afsløre en stykke granit, så vidt jeg orienteret fra en kunstner i Skive. Og vi har en bænk her også, som vi skal have indviet. Og ja, jeg ved næste gang, at det bare noget med, at jeg rykker det der forklæde af, Hans Lauritz, og så skal I nok klappe helt vildt garanteret, kunne jeg forestille mig. Skal vi prøve den først i samarbejde? Ja, vi prøver. Ja da. Den kan man jo blive galt på, den der. Skal vi prøve den her også, Hans Lauritz? Vi kan vel starte. Nej. Ja, det ser ud som om, du har styr over det, Hans Lauritz. Du får lov til at tage det sidste. Så får jeg lov til at tage det sidste. Det er simpelthen, det er sådan noget her, der gør det også sjovt ved politikere en gang imellem, hva'? Så. Ja, så rykker vi bare. Så rykker vi til. Bum. Den er flot, du. Jeg kan lige hæfte en lille historie ved noget det der med at skal indvige noget. Så prøvede jeg en gang ude i Ringkøbing her for et par år siden, hvor de havde et stort valeri, de skulle indvide det ude over torv. Den hang op i 3 meters højde, og der var lavet en stillenand af snore, og jeg ved, hvad man skulle rykke i for at få det der til at ryge ned. Nu skal I huske på, at det var op i 3 meters højde. Der gik en anden time, inden vi fik det af, kan jeg fortælle jer. Efter vi næsten havde både ringet brandvæsen og alt muligt andet ind, der lad os sige, Hans Lauritz, der har du lige godt fået lavet det her lidt nemmere. Men
Med det her, så vil jeg så hermed officielt indvie jeres nye skulptur her i Ådum. Og tak fordi jeg måtte komme forbi.